og vi er altså nået til andet afsnit af Den Nøgne Sandhed om kastegris-spillet. Her kommer det. I går så vi frygtelige billeder fra internettet. Billeder af unge, der spiller kastegris og bruger hele deres børneopsparing på spillet. I dag der har vi et interview med en helt bestemt fyr. Et eksklusivt interview med Jannik. Jannik, han er afhængig af spillet kastegris, og han har brugt hele sin børneopsparing på spillet. Og Jannik, mit første spørgsmål til dig vil selvfølgelig være, hvordan blev du introduceret til spillet? Det startede med, at jeg spillede helt vildt nede på fritidshjemmet. Og de andre var fuldstændig vilde også. Og pludselig, så blev det kun penge, det drejer sig om. Penge. Men Jannik, hvordan har du så råd til det her? Altså, du siger penge. Hvor kommer de penge fra? Jeg stjæler jo hver aften fra mine forældres punkt. Det er 100 kroner, det er 200 kroner, vi er oppe på 500. Nogle gange er vi oppe på 1000. Jeg har sågar været nødt til at hæve hele min børneopsparing 19.000. Er der en bagmand, Jannik? Det vi er ude i. Er der en bagmand, der lokker dig til at spille? Ja, det vil jeg ikke svare på, men jo, så det er der. Jeg vil sige tusind tak, fordi at du har lyst til at medvirke. Tak skal du have. Tak for det. Vil du måske, vi kunne spille lidt kastegris. Jeg har lavet pointtavler her færdiggjort. Vi kunne spille om bilen, du. Nej, vi skal ikke. Vi skal ikke spille om min bil, Jannik. Du kan spille om bilen, så får du den her, og så værsgo i også. Og så spiller vi om den, og så 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så har jeg vundet, jeg kører nu. Nej, du får altså ikke bilen, det gør du altså ikke. Kør væk i den. Nej, jeg går nu. Tak for hjælpen, Jannik. Hej. Se med i morgen i Den Nøgne Sandhed, hvor vi vil prøve at opsøge den bagmand, der altså arrangerer det her kastegris-spil. Ikke hvor man spiller for sjov, men hvor man spiller for penge. Se med i morgen i Den Nøgne Sandhed. Jeg tror altså, alle har misforstået noget, for det der kastegris er altså ikke, det er ikke farligt. Det bliver vanedannende.